Når vi i PFA investerer i virksomheder, så kigger vi på en række forhold. Vi kigger især på de økonomiske forhold selvfølgelig. Vi ser på, hvad er det for en virksomhed, hvordan den positionerer på markedet, hvor sælger den hen, er den konkurrencedygtig osv. Men derudover så kigger vi også på en række sociale forhold omkring virksomheden. Vi ser på de miljømæssige forhold, og vi ser også på de ledelsesmæssige forhold, at det er en virksomhed, som er fornuftigt og ansvarligt ledet. Og hvis vi samlet ser en bæredygtighed i de her ting, så er det altså en virksomhed, som PFA gerne investerer i. I praksis der gør vi det, at vi screener de virksomheder, vi investerer i. Det vi typisk gør, hvis der opstår problemer omkring virksomheder, det er, at vi går i dialog med de her virksomheder. Og hvis ikke den dialog lykkes, så i sidste ende, så kan det ende med, at vi ekskluderer den her virksomhed fra vores investeringsunivers. Det vil sige, at vi simpelthen sælger vores aktier i den. Som kunde i PFA, så betyder det for det første, at du kan være sikker på, at social ansvarlighed indgår som et af vores investeringskriterier, og at du investerer i noget, som vi har forholdt os til på det felt. Og nok så vigtigt, så betyder det, at du som kunde også vil få det bedst mulige afkast i PFA-pension. I PFA der fokuserer vi på 2 ting fremadrettet. Det ene det er, at vi i højere grad vil begynde at stemme på generalforsamlingerne, navnlig i de virksomheder, hvor vi føler, der er behov for at bevæge dem i den rigtige retning. Det andet fokusområde det bliver de nye vækstøkonomier. De vokser hastigt, de driver verdensøkonomien, og det er positivt, men der følger altså også en række problemer og udfordringer med i kølvandet, blandt andet sociale udfordringer, der følger miljømæssige problemer med i kølvandet. Så et af de steder, hvor vi har fået behov for at få udbygget vores screeningsmaskine, det er i forhold til de nye vækstøkonomier i Asien og Latinamerika.